er i tagetagen flere personer savnet. Det er korrekt, og det er på Sankelmarksvej. Det skulle være Vordingborg Kaserne, og det er en kørsel letskift. Og du siger, der er 30 personer? Nej, muligvis 60 personer. Muligvis 60, okay. Du bliver lige her omkring, ja, ikke også? Det er ondt. Skal du have? Og hold Vordingborg, tak for farken. Har du sørget for ambulancer og andre ting, når folk kommer ned? Ja, indtil videre har jeg bestilt 4 ambulancer. Jeg ved ikke, hvor mange mennesker Det er modtaget. Tak. Ja, hvis der er mulighed for at udlufte, så gør I det, uden at der branden breder sig. Skidt. En bygningsbrand med cirka 60 personer, der muligvis er savnet. Og det er dem, vi sætter ind på først, det er at prøve at finde de der 60 personer. Det vi har gjort, det er, at vi har fundet 3, og dem har vi fået ud. Dem har vi så overgivet, fordi de har fundet røg og sådan noget, så dem har vi overgivet til ambulancepersonale, så dem har de taget sig af. Og så har vi desværre fået en brandmand, der er blevet lidt dårlig. Ikke ved, at han har været inde i røgen og sådan noget lignende, men han er blevet dårlig, så ham har ambulancepersonalet også taget sig af. Og nu efter vi har fundet ud af, at der ikke er flere op på kvisten deroppe, så går vi over til, at nu begynder vi at slukke selve branden deroppe.